Jeg hedder Michael Rose, jeg kommer fra FMC, og vi er taget ud og besøge Henrik Hansen nede ved Rødby. Og i dag skal vi kigge på ukrudtsbekæmpelse i roer. Og vi kan se her, at marken blev sået for et par dage siden. Og hvis man prøver at kigge ned her, så kan vi jo se, at frøene de ligger lige så fint her på rad og række på en rigtig god fugtig bund her. Så det er jo helt perfekte forhold, som de er blevet sået i her. En rigtig god måde at få lavet sit såbed på. Det skal nok give en rigtig god fremspiring af roerne, det er jeg slet ikke i tvivl om. Men når man så har konstateret det, så skal man jo i gang med at tænke på ukrudtsbekæmpelsen. Og der vil jeg gerne anbefale et produkt, der hedder Centium, som er en mikrokapselformulering af clomazone. Og det vi ved, at clomazone er god til at bekæmpe, det er jo sådan noget som buresnære, det er hyrdetasker, det er fuglegræs, ærenpris, og så ved vi også, at sådan noget som hundepersille er clomazone særdeles effektiv overfor. Så ved vi også, egentlig mærkeligt nok, at sådan noget som raps, som vi jo egentlig har selektivitet for, når vi anvender Centium i efteråret, der kan vi bruge den i rapsen, men den har faktisk en effekt, når vi bruger den i roerne mod raps. Så det er sådan lidt sjovt. Det gør i hvert fald, at de er lidt nemmere at have med at gøre fremadrettet. Og helt generelt kan man sige, at når man har Centium ude i bunden af sit program, her før fremspiring, jamen så har man egentlig fået en lidt bedre på bremsen i forhold til ukrudtsudvikling. Man kan sige, at man køber sig lidt tid i forhold til, hvornår de ægte bladsprøjtninger de skal falde. Så derfor er det en god idé at have Centium med ude, for at ligesom have styr på ukrudtet og ro på. Doseringen af Centium kan jeg jo høre, at der er der mange landmænd, som ligger og kører ned omkring 0,1, 0,125 eller noget af den stil. Men man har altså lov til at gå helt op på 0,2 per hektar. Det er det, som vores minor use registrering den lyder på. Så det, og lidt afhængig af, hvor slemt det er med ukrudtstrykket i marken, så kan det godt være nødvendigt at gå helt op på de 0,2 liter per hektar Centium. Til gengæld skal man så passe på, at man ikke laver overlap osv., fordi så kan der under uheldige omstændigheder blive forbigående hvidfarvninger af roerne. Ikke noget, der betyder noget, men det kan se voldsomt ud. Så pas på med overlap og så videre. Det vil være en god ting også at sørge for, at de enkelte arealer kun får én gang.